Hyggehjørnet starter om få minutter. God fornøjelse med udsendelsen. Og hjertelig velkommen til Hyggehjørnen her på Smidt TV Aarhus, din hverdag i dag, Jakob Aakjær Bang. Hvis I undrer jer over, at jeg står herude i køkkenen, så er det fordi, jeg vil til at lave en video omkring en taste. Jeg har nemlig købt den her med melon. Den her. Og den vil jeg prøve at smage, hvordan den smager. Så se med her på videoen. Det er første gang, jeg har købt dem her, og de er købt over i Multibazaren, som er en lille international butik. Og der har jeg købt dem her. Og nu vil jeg så prøve at smage, hvordan de smager. Vi prøver. Den dufter dejligt. Nå, nu skal det prøves. Det smager egentlig meget godt. Den er på... Hvad må jeg se? Den er på 330 milliliter. Det er ikke så ringen da. Den kan de godt være bekendt. Så det er sådan en fin dåse, gennemsigtig. Det er jeg ikke set før. Og så er den pant, der er pant på. Så den ser sådan her ud. Den kan de godt være bekendt. Så det er ikke så ringen da. Og de er masser af forskellige. De er også nogle med Smarties, som jeg har smagt på. Den var også god. Og ja, så de er også lavet. Lige et øjeblik, jeg skal lige ned og hente. Så er de lavet en med vandmelon. Den ser sådan her ud. Og den smager vi også lige på. Den dufter godt. Det er ikke så ringe der. Den ser fin ud. Der er brus i. Jeg vil nok kalde det for en slags dansk vand. Men smagen den er rigtig god. Jeg tror, det minder lidt om det der Blue Kale, hvis I kender det. Med forskellige smag. Det er noget i stil, det her. Ja, den er god, og den er også på 330 milliliter, og der er også pant på, så dem kan jeg godt anbefale at købe, så hvis I
finder dem et eller andet sted. Så friske, det har de. Så det var de her to, melon og med vand, watermelon. Og de smager ligesom, når man smager sådan en melon der. Så det kan jeg godt anbefale jer. Og så dåsen jo også gennemsigtig. Det er jo meget sjældent, man ser gennemsigtige dåser. Jeg ved ikke, om den er lidt i plastikagtig, men ja, miljørigtigt, det ved jeg ikke. Det må den da være. Så det var sådan set, hvad jeg havde for den her gang. Jeg håber, I kan lide videoen. Og husk at del og like. Og kommenter på videoen. Med det vil jeg sige tak, fordi I så med. Og vi ses næste mandag til en god omgang hyggejørn. Så I må hygge jer derude. Og pas godt på jer selv. Hej. Og så er der reklamer.